I den her video her, der vil jeg vise lidt om, hvordan man kan lave test inde i It's Learning. Jeg tager lige et fag her, som er her. Her er et fag, og herinde under det her fag, der har jeg nogle mapper. Det her fag her, det er sådan et, som er lavet til, til elever, som faktisk skal til test i nogle forskellige fag. Normalt har man jo et fag her, som har tilknytning til et fagområde. I det her tilfælde her er det nogle elever, som skal testes i nogle forskellige fag, som så er oprettet til lejligheden. Men jeg prøver at gå ind under min mappe her, og så tilføjer jeg så en test. Det gør jeg hernede under tilføj test. Og så skal jeg selvfølgelig give den en titel her. Danskprøve 2 kunne vi kalde den her. Hernede, så kan jeg sætte en deadline. Jeg kan både gøre det, at jeg sætter den på et bestemt tidspunkt, eller senest den et eller andet. Så kan jeg gøre opgaven obligatorisk eller ikke obligatorisk. Nu prøver jeg lige at sætte den her til på et bestemt tidspunkt. Og det er så i morgen der. Så der skal de have svaret på den inden det her tidspunkt her. Så hernede under bedømmelse, der kan man vælge forskellige bedømmelsesmetoder her. Man kan vælge bestået, ikke bestået. Eller man kan også bare vælge at sige, at der er ikke nogen bedømmelse på den her, hvis man gerne vil have eleverne, de skal kunne tage den her test mange gange. Ellers så kan man gøre det, at man siger 7-trinsskalaen, så er der nogle forskellige kriterier. For eksempel kunne man bruge det i matematik eller også i dansk, at de skal bestå et vis antal prøver for at have bestået prøven. Så vil den faktisk foreslå nogle forskellige kriterier her for de forskellige karakterniveauer her. Og er den obligatorisk eller ej? Jeg siger gem, når jeg er færdig med indstillingerne her. Så har jeg min test herude. Eller jeg kan åbne den her, men jeg kan vise testen her. Og så kan jeg gå ind under nogle forskellige kategorier og indstillinger her. Men den, der sådan set er vigtigst, det er den, der hedder spørgsmål. Lige nu er der ikke nogen tilføjet nogen spørgsmål til testen. Det kan jeg gøre her. Og der kan jeg tilføje forskellige slags spørgsmål. Enten eller spørgsmål, det vil sige, hvor der er to svarmuligheder, eller spørgsmål med flere svarmuligheder, som er sådan multiple choice-agtige spørgsmål. Jeg prøver lige at åbne her, hvor man skriver et spørgsmål her. Det kunne for eksempel være, hvad giver de her to brøkker lagt sammen, og så har man nogle forskellige svar her, og et af dem angiver man som det rigtige svar. Det er altså, det kunne også være spørgsmål til... Til dansk, hvor man har nogle spørgsmål til en tekst. Man har læst en eller anden tekst om en person, der cykler et eller andet sted hen, og så er ligesom for bare at vide, om eleven overhovedet har læst teksten, så kan man også spørge hernede, om han cykler til stranden eller til månen eller et eller andet andet spørgsmål. Så multiple choice spørgsmålen er her. Hvad vil jeg lige sige, annullere her. Men der er altså rigtig mange forskellige slags spørgsmål, man kan tilføje her. Det var flere svarmuligheder. Man kan også gøre det, at man angiver korte svar eller åbne svar. Det er lidt mere tricky at lægge i en test, i det er svært at finde det korrekte svar på. Man kan også tilføje find par. Det kunne være, for eksempel være i engelsk, hvor man skulle have en tekst, hvor der manglede et ord, så kunne man parre nogle forskellige ord ind i den her find par. Så rækkefølge. Der er mange forskellige muligheder altså inden for de her testspørgsmål her. Når man så er færdig med at... Nu prøver jeg lige at tilføje et eller andet her. Enten eller. Det kunne vi ikke spørge om her. 4. Eller 5. Hvad er 2 plus 2? 4 eller 5. Sådan her. Gem. Så har vi tilføjet et spørgsmål her. Nu prøver jeg lige at gå ind på min dansktest hernede. Og så går jeg ind under redigere. Og så har jeg spørgsmålen her, om jeg har min bedømmelse her. Så kan jeg gå ind under indstillinger for testen her. Og så kan man sige, kan man få minuspoint eller pluspoint.
Og hvordan er navigationen i opgaven? Er der fri navigation, eller skal alle spørgsmål komme på en side? Hvor mange forsøg skal eleven have her? Skal de have lov til at have ubegrænset antal? Det vil sige, hvis man bare bruger det her som en noget, de selv kan få lov at teste sig i. Eller er der et eller andet antal? Her kan man også indtaste det. Og så er der tiden her. Skal der være en tid på det? Og det kan man så også gå ind og rette i her, borddefineret. De skal have lige præcis 20 minutter til den her test her. Og må de se resultaterne? Lige nu der er det vist sådan, at efter hver forsøg, så vil de få de vist resultaterne. Man kan også sige, de må aldrig få vist resultaterne. Det er så de rigtige resultater. Eller efter deadline er overstået, så må de godt gå ind og få de rigtige svar. Så det er... Det er altså, kan man altså også definere her. Og så er der den her med feedback her, hvor de kan få feedback efter besvarelsen eller ingen feedback. Alt efter hvad man skal bruge testen til, kan man lave nogle forskellige indstillinger her under indstillinger. Så testværktøjet er egentlig sådan ret godt lavet her i et sløring. Det tager selvfølgelig lidt tid at få lavet de her test her, men... hvis man nu deles om testene, så er det overkommeligt. Jeg vil lige vise her, hvordan man kan følge op på de her test. Hvis jeg går op under den, der hedder status og opfølgning, så kan jeg gå ind under statusrapport. Nu skal jeg lige prøve at se. Egen rapport. Og så kan jeg åbne en elev her. Og så kan jeg faktisk se, hvordan han har klaret de her test her. Lige nu er det en procentvis beståelse her. Han har lavet på de her test her. Og så kommer alle testen ellers bare herned af, og så kan man se hvad for nogle resultater eleverne har fået i de her test her. Og det kunne jo for eksempel ligge til grund for en karakter eller noget andet, hvis man vil bruge det. Så testværktøjet er egentlig et godt kraftigt værktøj at bruge i e-learning.